vi stopper der. Wild West, det er simpelthen dagens game mode, vi skal spille. Jeg har ikke prøvet det her siden sæsonen. Jeg tror ikke, jeg har prøvet det på det her map, faktisk. Jeg tror kun, jeg prøvede det sådan på det gamle. Og der var der noget med, at der var pumps, og der var vist dobbelt... Nej, det var der ikke. Var det det? Nej, der var pumps, six shooters, hunting rifles. Var det ikke det? Dynamit? Ah, jeg ved ikke, om der er noget, der er lavet om. Men det er du, men de her game modes her, der er ikke skilt bedst matchmaking, så man kan godt solo. Ja, uden det, det gør den store forskel. Så det tænker jeg, vi kaster os bare ud i det. Og det er første game, så det lækker lidt. Det er bare lækkert. Okay, hvad står der her? Okay, den har ikke nogen automatiske weapons. Og så kan man få slurp juice i... I supply drops, og alt andet sådan skjold er væk. Hvad hvis man er sløb i? Og så dynamit også. Vi prøver lige at lade en sløb i. For at se om de der, de virker. Ellers kan man også bare lande ved salg til en sløb shock, men... Vi prøver lige at lande hernede og se. Min lama. Du tager den ikke, dig der. Det er min. Han kommer bare efter mig, jeg med, tror jeg. Så vi... Jeg vil sætte lige på, at der ikke er en hunting rifle eller noget der. Det er der. Ej, det var bare... Og der er en slurp juice i. Åh, fedt. Den tager vi lige med. Så hopper vi lige væk. Hvad er det, han skyder med? Vi slurp juice, så gemmer vi slurp juice nemlig. Jeg tænker, at det er the way. Er der ikke nogen biler? Det er der selvfølgelig lidt, der giver det vilde vesten. Please, at man får på den her. Ja, yeah, okay, fair nok. Så løber jeg dejligt så. Okay, det var dårligt. Det var rigtigt. Ja, okay. Ja, det, jeg skal... Første game. Vi skal lige i gang. Ja, okay. Men det er fint nok. Fordi anden game plejer ikke lag. Så det er altså noget. God undskyldning, ikke også? Jo. Du skal ikke bare tage den nu. Det får vi ikke noget ud af. Du skal vente. Oh my god. Mate. Han er i gang, er han ikke? Jo, det er han der. Nu skal vi efter ham. Kig han ind i busken. Nej, han er under mig. Og han får en shotgun også. Der er min shotgun ikke mere end det her. Se, det er jo ikke nogen... Men altså... Så meget for den plan. Snipe. Ejens, det er der. Og man kan godt få big pumps. Okay. Se der. Hvor kan jeg ikke så meget liv alligevel. Yeet. Tanken selvfølgelig. Der kan der være, at der er nogle... de er nok taget. Grøntsager. Men nu skal finde alle smuthullerne med det samme. Sådan, hvad der er muligt og hvad der ikke er. Så løber ind derovre også. Så skal vi lige vente med ham. Der har de. Og jeg tror ikke, der er nogle frugtkasser. Dang it. Hello. Hvad gør det? Spiser han ikke eller andet? Har han fisket? Wait. Næh, jeg synes bare, han åd eller andet. Det må have masser af liv. Trænger den der i luften? Det kan den godt, og der er en fisk! Okay. Så kan vi da få lidt liv på den måde. Det går jo det, han åd ham den anden faktisk, hvis jeg tænker over dig. Stakker til, det er 60 stakker til. Okay, så er jeg fuld fisk. Så tænker jeg så, at... Det må være fint. En bedre hunting rifle. Gimme. Jeg håber, at hunting rifle kommer tilbage næste sæson. Og flint nok. Det er altså dejligt våben. Han har skjold om det. Det har han ikke mere. Kan man en... Altså, nu har jeg ikke tænkt mig at gøre det, hvilket bruger min masse på det. Men kan man godt få sådan bedre... de her to ting også, så? Det kan man sgu godt. Okay, så hvis man virkelig farmer... Kan man fandme også få gode våben. Alle har sgu da skjold. Hvad er det for noget? Det er ikke, hvor langt dynamit kan kaste. Ikke meget længere, det der for. De har skjold derfor, ja. Oh fuck, okay. Ja, det er det.
Jeg er ikke død. Thank you, fish. Ej, det er jeg glad for, at jeg tog det her drop. Det... Ah, rigtig glad. Ja da. Åh, okay. Åh. Oh. Den der skal jeg bruge. Jeg skal bruge dem der. Ah, nej, vi skal ikke bruge nogen af jer sådan noget. Det kommer til at koste mig at spille det her, men sådan er det. Wait, fik han lige på den der? Okay, gamer. Jeg fandme godt tegnet. Okay. Jeg ramte ham ellers. Reloader lidt mere. Han ramte også mig, okay. Nej, du må ikke reloader den anden. Det er uheldigt. Nu er de reloader. Prøv at lade være med det der, bitch. Nej, så bygger han. What, han ramte sig nu. Ja, yeah, fuck. Okay, han har vold meget dynamit, jo. Må så ikke så mange mats, det er sådan lidt. Man skal altid have meget mere. Nej, det gør jeg ikke. Det må lige blive næste game. Har han, fuck, han har også meget dynamit. Vi stakker selvfølgelig også til 10. Så altså... Ja, jeg tror måske han havde 2 slots dynamit, for han kaster også en masse på ham den anden. Ellers har man over hente ham. I don't know. Det er sådan de bedste items til at trickshot den medvirkelig, så jeg, altså jeg har fundet crash pads i et supply drop, det var det. Jeg har ikke set andet. Så. Pardon, det finder vi ud af. Vi skal i hvert fald have en hånddrive. Og nok også en shotgun, det tror jeg er et must have. Hvor er op? Hvad fanden? Okay, det vidste jeg så ikke. Nå. Jeg troede han var nede. Okay, der kan man bare se. Det siger kaboom, kaboom, og boom, bummelum. Det fyldes om med torden her i mit bryst, og det siger boom, boom. Hvad er det her også? Det vil du simpelthen bruge lige en match på, det der, i stedet bare løbe med et færdigt gang i. Hallo! Nej! Fuck. Jeg tror ikke på det. Ej, det var en rumors day. Så kom jeg til at trykke på det slot, som jeg allerede havde shotgun eller hunting rifle 9, og ikke skiftet til den, som var reloaded. Det skulle måske lige have tænkt over inden. Fuck, hedder han der. Det døde han af, det er selvfølgelig. For helvede. Okay. Altså, det gik bedre end forventet. Super! Jamen, vi er det så. Fuck rangen på dynamit, det er en langt. Jo, det er ikke i nærheden af det der. X. Er der så også... Åh, det kunne være, man lige kunne få sløbfisk, jo. Man ved det aldrig. Nej! Lige okay, hun er tættere på. Jeg troede, hun var... Ja, jeg vidste. Jeg troede, hun var der. Hun er også en mate. Åh, oh, det er stille. Kan vi vide, om der er big chests i det her, egentlig? Jeg kan allerede forestille mig, at man lige... man ser en big chest. Man tænker, hey, jeg får en big pump. Næh, du får sgu da en lille six-shooter. Det bliver du rigtig glad for. Jeg kan mærke, det kommer til at ske. Jeg bliver rigtig ked af det, hvis det kommer til at ske. Det var faktisk. De skrev, at dynamit det eneste explosives. Der er også gastank. Jeg rammer mig selv. Jeg var der ikke engang i nærheden af. Synes jeg ikke. Men som sagt, rangen på den er åbenbart... meget. Okay. Dynamit er farligt, så har vi lært det. Super. Okay, den revolver er faktisk bare useless.
altså pænt strong, sådan noget dynamit der. Aberumpe. Godt navn. Der er nogle to, der er drop herovre, men jeg kan ikke rigtig lige se dem. Hvor er der en double barrel? Det kommer jeg til at fortryde, hvis jeg tager med. Fuck it. Hvad, så rammer jeg engang i hovedet. Jamen altså. Det gjorde han så. Eller han ramte ham i kroppen. Han ramte ham. Kaboom! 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 Everyone did! Okay, jeg husker slet ikke dynamit, det var så strong. What the fuck? Altså, hvad? Hvor mange nåede jeg mig på til sidst? Okay, det er faktisk meget griner game over det. I like it. Jeg nåede ikke prøve min double barrel. Jeg er ikke lige... Ja, jeg har ikke lige regnet med det der. Det ville ske, det må jeg indrømme, men... Ja, ja, sådan er det jo. Har jeg ikke dynamite dansen faktisk? Tror jeg har. Men jeg er ret sikker på, at jeg har det der på, sådan at den ikke muter. Så vi muter lige gamet her, og så... Na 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 na, it's dynamite. Na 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 dynamite. El, ja, jeg ved ikke, hvad de synger. Da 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 da. Ej, hvor er den der? Nå. Noget med, ja, it's dynamite. Da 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 da. Ja. Jeg hørte kun min smukke stemme. Det skal jeg være glad for. Lad være med det der. Og han er ikke død nu. Hang match. Ja, match. Thank you. Var det ikke? Han stod der to. Yes. Min pump skader heller ingenting. Jo, never mind. Der skadede den. Super. Vi tager en grøn en i stedet. Get in. Da-da-da-da-da-da! Oh, han er der. Han er slet ikke klar på den. Det er tilsyneladende heller ikke. Sorry. What the fuck? Alt under kontrol. Alt under kontrol. Jeg fik ikke lige fat i shotgun. Det er så det eneste, jeg lige er under kontrol. Ja, det er faktisk lidt uheldigt. Jeg ved ikke, hvordan jeg er i live. Jeg skal i hvert fald lige væk og finde noget healing. Hvorfor er der ikke medkits med? Det er altså, jeg kan huske, dengang der var på det gamle map, der løb man der rundt med sådan 10 medkits eller sådan noget. Det gjorde man ikke, men det kunne man gøre, hvis man var sindssyg. Men ikke det her. Det vil jeg gerne, det der. Thank you, thank you. Boom! Nej, jeg missede mit skud under en 9-op. Det var dårligt det der, det havde jeg chancen for. Ja, yeah, det var dårligt. Følgelig missede jeg det skud der. Jeg ved ikke, hvordan den stod oven i mig, så jeg ved, den formår ikke at ramme. Men, altså det er jo mig, så. Best weapon.
Det er en akavet fight, det her. Det skulle jeg ikke have vundet. Nej, nok simpelthen ikke. Nakkede han lige til døren. Først træls. Så er det en. Wait. En match. Fuck! Wow. Baitet. Det er ikke, hvad jeg regner med, fordi... Når det er den auto smadret, men man skal godt nok tæt på nogle gange, før den registrerer. Det er da lidt irriterende. Au. God våben, mamma. Thank you, sø. Ikke, altså det er nogle scuff fights. Hvorfor har han to? Nå, har han til at reboot med den måske. Ah. Makes sense. Og jeg har to snak. Wait, what the? Hvor blev min hånd den anden dag? Smed jeg den der op? Det er da uheldigt. Jeg kunne få de rigtige ting op, så er der... Jeg fik en der med. Gule hunting rifle, det vil vi gerne. Kun 3 tilbage. Nej, jeg kan ikke regne. 4 tilbage. Nu kan jeg... Yes, skide godt. Jeg tænker du, så tænker jeg... Så, ja. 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 Advarer vi bare lige folk, om vi kommer. Men det er faktisk dumt, fordi jeg er ude af zonen, så... Ja. Kan det lade være? Ja, yeah, kan det lade være? Get no-scoped. Det er jo lækker i hovedet. Det er ramt, fandme det der. Hav. Dommer. Oh. Oi. Det er ikke særlig no-scope potential, det du er gang i der, mate. Du skal no-scope. Sådan der, mate. Det er sådan, man gør. det var is. Ja. Skide godt. Vi går ud med et brag, gør vi. Det er lige mig. Hvordan? Hvorfor kan jeg ikke? Man plejer, at man kan bokse. Sådan der. Ja, så er vi indes. Kaboom. Kæmpe kaboom! Bum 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 bum! Altså, I får alt med min smuk sangstemme i dag. Det er skide lækkert. Simpelthen du. Nå. Tak fordi I så med på den her video. Hvis I kunne lide den, så må I meget gerne... Hvorfor kan jeg ikke stoppe med løb? Nå. Så må I meget gerne smide den like og abonnere på kanalen. Det vil jeg sætte stor pris på. Og så må vi ses næste gang til en ny video, når hende er færdig med at løbe en eller anden gang. Det ved jeg ikke, når det bliver. Det er det spændende. Men hej!